Så jeg er ikke kommet i gang endnu med at se videre. Jeg skulle lige beregne noget med mine YouTube-penge. Sådan cirka, hvor meget YouTube-penge jeg har modtaget i år. Det er snart 30.000 kroner bare i år. Så min restskat kommer også til at stige og stige. Jeg kommer også til at restskat altid min YouTube-penge. Min nøgle vokser helt vildt. Så de blev bare på få uger, de blev så lange her. Jeg har lige klippet denne hånd, jeg mangler lige klippet denne hånd. Og min negle på mine fødder, de vokser også med. Det er for ulækkert til at sidde og klippe. Ej, jeg vil ikke sidde og klippe negle på mine fødder og sidde op til. Gør jeg så heller ikke, jeg gør jeg så bare på sovskyld nu. Man kan mærke, når jeg kommer ud på mit toilet, man kan mærke, der er sådan meget varmt ud. Det er så her i min stue nu, der er sådan køligere nu. Når jeg går ud på mit badeværelse, så kan man godt mærke, der er varme om det der lummer. Der er stadig ikke varme, og det der lummer luft er jo væk. Men altså, nu er det lige regnet. Det regner, har regnet, det gør der stadig, tror jeg. Det regner derude, så der er jo meget fugt i luften. Så jeg er nødt til at få klippet de helt vildt lange. Kan være en halv centimeter lange negle. 3-4 millimeter lange. Så det skal også laves. Jeg skal lige have en mundfuld cola med. Så jeg nu sidder lidt rundt. Skulle tømme toiletpapir, skrulle vej mod 100 ting hele tiden. Skal lige tømme negle her. Lige at den her på plads også. Jeg har jo fået den her nye lommeregner. Så det er 10 over 3. Jeg skal lige tømme nej her. Der jeg regner mine YouTube-penge sammen en gang om året. Og så opgiver jeg dem til skat. Så man nu bare lige få regnet sammen nu. Men altså med YouTube, penge i år, de faldet meget fra 3-4.000 kroner om måneden i starten af året, nu til 2.600 sidst. Så jeg tror også, der kommer måske lidt over 2.000, og kan se om på dag den 10. i morgen er det. Jeg skal også betale gebyr. Det tror jeg skulle være trukket i dag, men jeg tror faktisk, det er trukket i morgen, så jeg gider ikke gå på min netbank. Det gør jeg i morgen. Jeg bruger sådan noget saldo sms, så jeg kan se, om der bliver trukket 300 kroner. Så, men den er ikke nede under 25 minutter, det undrer mig ikke. Men den skal nok falde her i aften, skal nok komme under 24 på et tidspunkt. Så det har jeg ikke lyst til som ældre, og skal være mange måneder i sin lejlighed, der 30, 32, 33 grader varm. Så det bliver nødt til at købe noget luftkøling. Lige putte mine negleklipper. Der har jeg lige siddet og regnet YouTube-penge sammen. Så hvis der kommer lidt over 2.000, så halvdelen er jo røget til det der. Så betaler de det der. Så jeg uploader ikke nu, for ellers kommer aldrig videre med det her. Jeg må lige se en episode mere.